Halløj derude her til aften, eller til morgen, eller hvornår en uge siger til eftermiddag, eller hvornår det er i verden klokke slet. Og jeg vil bare sige, at jeg har haft en meget dejlig dag i dag. Har været på krabbermarkedet. Jeg fik købt det her. Jeg fik købt mig en ny selfie stik stativ, eller hvad man vil kalde det. Kameraudstyr i hvert fald. Fik købt i dag på Bellahøj Krabbermarked. Ja, det var det jeg fik købt. Og så har jeg haft en dejlig hyggelig tur på Bellahøj Krabbermarked i dag. I det her dejlige vejr. Godt det ikke var regnvejr. Ja, yeah. Og så har vi holdt uler. Jo, vi har holdt uler. Ja, det kunne man også bare på Bellahøj. Ja, det vil jeg da bare lige sige. Og så noget. Så, men og jeg skal til en tur mere på Bellahøj Krabbermarked. Jeg har fået købt armbånd til Bellahøj Krabbermarked. Hvis jeg gider fokusere her. Så fik jeg købt armbånd til Bellahøj Krabbermarked. Ja, det gjorde jeg. Ligesom netop. Ikke? Så må I have en fortsat god morgen, en god aften, eller en god eftermiddag. Hvornår I ser den derude. Hej!